Velkommen til Lyttesborg Web TV. I dagens afsnit er vi gået ud af studiet. Jeg står på Statens Museum for Kunst. Om få øjeblikke skal Adidas offentliggøre den nye danske landsholdstrøj, som skal bruges til VM-slutrunden i Sydafrika til sommer. Kom med en gang, så ser vi, hvad der sker. Landsholdstrøjer. Og jo velkommen til Statens Museum for Kunst i de her fantastiske lokaler, som jo rummer noget af det fineste, den danske kulturarv har at byde på. Og så vil nogen af jer måske spørge jer selv, hvad laver vi så her? Og det vil jeg rigtig gerne svare på, og det vil jeg vende tilbage til lidt senere. Men jeg kan sige, at det er nogle af de ting og værdier, som de her lokaler rummer, og frem for alt et af værkerne, som har fundet her, som har været inspiration til den kampagne, som vi lancerer i dag. Every team needs a shirt with a story. Sådan hedder Adidas' globale kommunikation. Og det er præcis de historiske øjeblikke, som DBU's landshold gennem de sidste årtier har præsteret, som vi med kampagnen gerne vil hylde og fejre sammen med de danske fans. For os, der har fulgt den seneste kvalifikation, så tror jeg alle sammen, vi har fået indtryk af, at der er en ny æra på vej, og forhåbentlig med det en lang række af kvalifikationer foran os, succesfulde, som vi vil kunne se tilbage på med ære og stolthed. Adidas har været DBU's officielle tøjpartner siden 2004, og vi glæder os til i dag at lancere den trøje, som skal følge det danske hold til VM-slutrunden næste sommer. Et hold, som man kan sige er et hold bygget på dygtige holdspillere, måske frem for alt nogle spillere med nogle individuelle færdigheder, men frem for alt nogle kollektive værdier og en kampgejst. Og det er nogle af de dyder, som vi gerne vil vise igen i kampagnen, men også i det udtryk, som I vil kunne se designmæssigt i trøjen. Igennem de sidste 60 år har Adidas leveret produkter til sportsudøvere med det ene formål at fremme deres præstationer. Adidasler, som stiftede Adidas, havde en speciel forkærlighed til fodbold, og vide faktisk meget af hans liv til at skabe produkter, som fremmede præstationerne hos specielt fodboldspillere. Det at levere produkter, som øger præstationerne hos dem, der bruger dem, er stadigvæk noget af det, der driver Adidas i dag. Og det er jo blandt andet det, der har gjort Adidas til verdens førende fodboldmærke. Nu vil jeg så vende lidt tilbage til, hvorfor vi er her i dag. Og så vil jeg godt bede jer kaste fokus på C.A. Lorentzens billede fra 1209. Og det er jo sådan, at når man tænker Danmark og tænker danskhed, så er nogle af de første ting, man tænker på, det er jo det Dannebrog. Og med Dannebrog er det svært at komme udenom myten om verdens ældste flag og den ære, der omgiver Dannebrog. Og C.A. Lorentzen malte jo i 1809, faktisk, for præcis 200 år siden, det her billede. Og hermed omgav han myten om, hvorledes Dannebrog faldt ned fra himlen. Den her skildring har været en meget tydelig inspiration i den kampagne, som vi gerne vil lancere i dag. Og Ulrik, hvis jeg må bede dig om at trække for, eller fra. Så er det sådan, at vi i forgrunden, nu danser jeg lige forbi, men i forgrunden ser de sejrende og stolte landsholdsspillere, inspireret af det faldende Dannebrog i de nye landsholdstrøjer. Og for den fodboldinteresserede og opmærksom vil man se, at slagmarken bagved er skiftet ud med 11 magiske øjeblikke, danske højdepunkter med landshold i de sidste årtier.
Med det en mente, så er det sådan, at de her 11 magiske øjeblikke, de meget gerne skal komme de danske fans til gavn ved næste års VM-slutrunde, i form af det, vi håber, bliver verdens største landsholdstrøje, som vi påtænker at sende med de danske fans til slutrunden. Mekanismen i trøjen er således, at de 11 øjeblikke findes på en hjemmeside på Facebook, der hedder www.facebook.com/adidasdanmark. Og her vil fans så kunne gå ind og finde deres favorit øjeblik, stemme på det øjeblik, de synes bedst om, og jo flere stemmer, der bliver afleveret, jo større bliver trøjen. Jeg kan sige, at mit eget favoritøjeblik, det er EM-sejren i 92. Og det er jo noget, man husker med glæde. Men jeg håber, at når VM er overstået, at så har jeg et nyt favoritøjeblik, nemlig Danmark, der er blevet verdensmester. Og for at det skal ske, så er der nogle spillere, som skal ned og levere varen. Og lad os prøve at byde velkommen til tre af dem, som det muligvis skulle være, og de nye landsholdsdragter. Velkommen, gutter. Det, man vil kunne se skinne igennem på designet i trøjen, det er de 11 stiplede linjer, der går igen ned over Daniels bryst her. Det er de 11 linjer, der symboliserer kollektivt og de styrker, der er i at gøre nogle ting sammen. Samtidig så illustrerer de 11 magiske øjeblikke og linker derfor fint ind til vores kampagne på Facebook. Derudover så tager trøjen selvfølgelig i design- og farvevalg udgangspunkt i stoltheden ved at ære Dannebrog. Rent funktionelt så er det sådan, at der er klimakugle i trøjen, som øger ventilationen. Så er der noget, der hedder Formotion, som er en teknik, der gør, at man får understøttet de bevægelser, som man gør i det her tilfælde fodbold. Og det er altså noget med pasform og elasticitet i de bevægelser, man typisk vil gøre på fodboldbanen. Daniel, nu drejer jeg lige dig rundt her. På ryggen, så vil I kunne se et guldbroderi, hvor der står Dansk Boldspils Union. Og det er hovedtrækkende. Ja, det må du gerne. Apropos guld, så er det jo sådan, at verdensmesterskaberne næste år i Sydafrika gjorde den største sportsbegivenhed i 2010. Og derfor får Adidas selvfølgelig også den absolut største scene. Og Danmarks kvalifikation har jo vakt kæmpe begejstring selvfølgelig i vores organisation, ikke bare i Danmark, men selvfølgelig også globalt. Og det er jo super vigtigt for os at mærke, at vi kan vise os godt op sammen med jo et andre symboler som Argentina, Tyskland og Spanien. Men i den forbindelse, så vil jeg gerne på Adidas Globals vegne overrække en gylden støvle til DBU og til spillerne, som tegn på en vellykket kvalifikation, og med det selvfølgelig ønske held og lykke i forberedelserne, og frem for alt til slutrunden. Vi har på det her pressemøde set og hørt omkring trøjen og meget omkring udseendet på trøjen. Det vi egentlig godt kunne tænke os at høre lidt mere om, det er hele processen op til designet af trøjen. Altså hvor lang tid tager det at designe det her produkt? Hvilken proces skal man egentlig helt generelt igennem? Jamen processen startede i efteråret 2008, hvor vi fik de første udkast.
til hele setup i ideen. Hvad er det for nogle ting, man gerne vil have med? Hvad er det for nogle kommunikation, man gerne vil have i trøjen? Og så gik det danske kontor i gang med via de ting, som vi kender omkring DBU og det danske landshold. Og kom med nogle udkast til vores kommunale hovedkontor. Og så først i starten af 2009 præsenterer vi første gang for DBU. Hvor det er en helt grov samples, altså farverne er ikke helt, som de skal være, men den måde, vi har tænkt os at kommunikere det på, er, var vist tydeligt på trøjen. Og jeg kan sige, den her situation havde vi faktisk prøvet at lave med en ekstra farve ind i trøjen, end bare rød og hvid, som vi så måtte gå fra igen. Så, kan man spørge, hvilken farve det var? I havde prøvet, det var blå. En blå farve på sådan noget? Ja, det var så. Men det var set lidt i lyset af, at man gerne ville prøve at lave et link til måske en eventuel tredje trøje. Som kunne være spændende at have, fordi vi oplever flere og flere gange, at rød og hvid kommer til at være et sted, hvor vi skal skifte til en helt tredje farve. Så det var en mulighed, den gik vi fra igen. Okay, og så designet efter, det var så det, man har set i dag? Ja, så arbejdede vi lidt med designet, der blev lavet lidt om på kraven. Den blev lidt mere slimfit, trøjen. Men man kan sige, at selve udtrykket af designet på trøjen var vi sådan rimelig klar med fra start af. Kraven blev lavet lidt mindre og som sagt lidt mere slimfit. Shortsene fik tilført en piping i bunden også, men det var sådan set, der blev vi rimelig hurtigt enige om, hvordan den skulle se ud. Så hvor mange vareprøver når man egentlig op på, når man laver sådan en her trøje? Er det en her proces? Ja, vi har tre, normalt tre slot, hvor vi besøger DBU. Det ene er, hvor det er rent kamptrøjen. Nummer to er, hvor vi kommer med et udspil på skitsefase på hele træningsserien. Og den sidste og tredje fase, altså hvor vi har som den gerne skulle blive, produktionen, den lille produktion. Nu nævnte du selv en tredje trøje. Hvornår skal vi forvente, at der kommer en udbanetrøje, og kommer der en tredje trøje? Altså, anden trøjen kommer til marts, hvor der er fastlagt en venskabskamp. Muligvis den sidste, inden de drager til Sydafrika. Tredje trøjen er der ikke planlagt. Den tager vi, hvis det bliver aktuelt igen, som vi så, da vi spillede mod Polen i 2008. I en venskabskamp, hvor vi måtte spille i en blå trøje. Så der er ikke lagt noget i planlægning om en permanent tredje trøje. Og på lørdag, der spiller vi den her træningskamp i Esbjerg. Ja. Er det den nye trøje, vi kommer til at se der? Det er den nye trøje, ja. Der kommer, og sådan som sagt, de handler allerede fra i morgen fredag. Kenneth, tak fordi vi måtte interviewe dig. Selv tak. Det var alt, hvad vi og Adidas havde for den her gang. Jeg håber, du synes, trøjen er fed. Jeg er i hvert fald helt vild med den nye krav, der er kommet. Det her, det er trøjen, som Duncan havde på under pressemødet, vi lige har set. Og den kan du vinde i en konkurrence på unisport.dk. Hold øje med sitet en af de nærmeste dage. Vi ses snart igen. Ha' det godt så længe.